Yes, velkommen. Så klokken 20:02. Jeg vil lave min dag 140 video nu. Det er 140 dage siden Rusland har invaderet Ukraine. Jeg ligger og kører American Truck Simulator nu, og jeg vil explore Las Vegas by i Nevada, USA for anden gang nu, de er ombygget. Så jeg ligger altså ikke og følger den krig time for time i Ukraine. Det er heller ikke det her video handler om. Jeg er heller ikke journalist. Jeg er heller ikke journalist. Jeg er heller ikke noget nyhedsbureau. Jeg er en gammel YouTuber på førtidspension. Jeg har en YouTube-kanal, der hedder MongoTV, hvor jeg leger med Lego og computerspil og tegneserier og sådan noget. Men den krig, selvom jeg bare har været rundt her i min lejlighed, så den krig kommer også til at påvirke mit liv jo negativt. Fordi vi har global inflation nu og økonomisk krise, og vi har lige haft 2,5 år med coronavirus, hvor der er kommet en masse forsyninger i den der globale forsyningskrise. Jeg læste en artikel på Danmarks Radio noget om, når cykelhandler skal bestille en ny cykel hjem, så kan der gå et helt år, hvis man går ned i en cykelhandler og bestiller en cykel, som de skal bestille hjem på Kina, så kan der altså gå et helt år. Også hvis man skal have nogle cykelkæder eller en ringklok eller sådan noget mærkeligt noget, så kan der tage et halvt år eller et år eller sådan noget. Altså når de skal bestille en kasse kæder hjem fra Kina, så kommer de først året efter. Det er også derfor mange af de der lægger mærke til, de der nye bærbare gamercomputer med den nye 12. generation til Intel CPU, de er altså heller ikke rigtig kommet. De kommer først til august. Af de der Asus, men det er, selvom det er nærmest snart et år siden, den der Intel i5, i7, Intel Core 12. generation er kommet til bærbar. Det er jo langt over et halvt år, men det er på grund af den der globale forsyningskæde, det er det hele, også reservedele til maskiner, og maskiner, der laver mad og elektronik og alle mulige komponenter og sådan nogle ting. Det bruger man jo til på madfabrikker. Maden blev lavet på store fabrikker. Altså selvom der er korn nok og råvarer nok til at producere fødevarer, jamen så skal der også nogle maskiner til at lave det. De der mad og indpakning, emballage, plastik og sådan noget. Og meget af det kommer ud fra Kina på Østen, fordi de får det billigt der. Men det nytter altså ikke noget at få noget billigt, hvis det er bevejet over med at komme jo. Altså hvis man kan få en billig kæde midt over, det kan være så lige meget, hvis man står og bruger en ny cykelkæde. Man skal bruge en ny cykelkæde nu her næste uge. Så er det jo lige meget, man kan få en, der er 20% billigere fra Kina om 2 år. Så derfor så det hele, der forstyrrer sig i den der globale forsyningskæde. Der er jo sådan set mad nok. Det er problemet at få det fragtet rundt jo. Altså der er jo, det er jo kæmpe, der er mange 100 millioner mennesker, flere milliarder mennesker, der skal have mad hver dag rundt omkring på hele verden jo. Meget af det mad, vi spiser og ris og sådan noget, det kommer fra en helt anden verdensdel. Man dyrker jo ikke ris i Danmark. Det her kommer helt ned på Asien, kommer på den anden side af jordkloden. Og alt det her kartoffelmos, det er ikke sikkert, det er lavet i Danmark. Jeg ved ikke engang, hvor det er lavet henne. Det er lavet i Tyskland. Pakket i Tyskland for NATO, med vores mad kommer og alle mulige steder fra hele verden, ja. Det der majs, det kommer fra noget Tyskland, det er ikke altid de skriver det. Nå, fremstillet i Ungarn, det her kommer fra Ungarn. Fremstillet i Ungarn med majs fra Ungarn. Altså de der, kom, det skal jo faktisk rundt med lastbil over hele verden jo. Fremstillet i Italien med bønner fra ikke EU og tomater fra EU. Altså det er bønner, som ikke kommer, det kan være bønner fra Indien. De kommer også fra rundt omkring hele verden også. Alt skal jo faktisk organo. Det er organo fra EU. Yes. Og derfor, når der er sådan en forsyningskrise oven nu, og det forstærker jo med energikrig, altså den der krig i Ukraine,
udløser og har sideeffekter til alt muligt andet, som skubber. Det gør så forsyningskrisen endnu værre, og sulten endnu værre. Men det er jo ikke rimeligt nok at kigge. Det er jo ikke Ruslands skyld, der er sult i hele verden. Det er også fordi, der er klimaændringer, der har været før den værste tørke her. I 40 år er der her i Afrika her. Og det er jo enormt fattige, men det går altid over de svage og de fattige først. Folk, der ikke har penge og sådan noget, bare kan købe, når prisen på madvarer stiger. Også i Mellemøsten har jeg læst, at prisen på madvarer, mindre basale fødevarer, steder nærmest flere 100% på mel og olie, spiseolie og sådan noget. De bruger meget olie i deres mad i Mellemøsten. Altså olie, tastage og frityre og sådan noget. Derfor har de også... Der er mange overvægtige i Mellemøsten, det er fordi, de bruger enormt meget olie i deres mad. De bruger til frityre, de steger alt deres mad i 100 liter vis af olie, sådan noget olie her. Madolie her, de bruger meget i Mellemøsten, du gør, det er jo rent fedt jo. Og prisen, og det går jo ud over, og så er der også fattigdom jo. Så er der også krig og alt muligt, plus er der jo global fattigdom og alt muligt. Folk de kæmper, men nu er jeg jo født og opvokset her i Danmark, jeg bor her i Danmark. Og på førtidspension, jeg har en af verdens højeste førtidssociale ydelser sikkert. Men jeg bor altså heller ikke i Afrika, jeg bor altså her i Danmark, i min lejlighed. Så, men der er jo fremme, jeg er jo opvokset og født i Danmark her. Jeg har jo ikke rejst nærmest 30 år, så det er jo fremmed for mig, hvordan man overlever i et slumkvarter i Afrika, i en stor by Afrika, i Indien. Jeg er godt klar over, at der er mange 100 millioner mennesker, der er fattige og bor og sådan noget, men det er jo... Jeg er jo ikke fattig på den måde. Jeg er jo ikke fattig på den måde, jeg bor i et slumkvarter og ikke har nogen penge og sådan noget. Jeg er jo fattig på den måde, at jeg er fattig på oplevelser, jeg har et fattigt liv på den måde, jeg oplever ikke noget, jeg har ikke noget familie og netværk, og ja, jeg er fattig på livskvalitet, kan man så sige. Altså, jeg har jo en lejlighed, jeg har mad og sådan noget, men jeg har jo ikke, kommer jo ikke ud, jo. Så, men jeg har altså den gæld der, jeg går og kæmper med. Jeg har ikke tænkt mig at stoppe. Jeg stopper altså ikke efter 7 år, til februar er det 7 år. Jeg afdrager på det gæld, og lige der er 10 måneder til. Der er 10 måneders afdrag nu på de lån, jo. Nej, ikke på noget af det. På noget det der. Det der 3.000 om måneden, er der 10 afdrag tilbage eller sådan. Jeg stopper altså ikke med at betale, men jeg kan altså blive tvunget til at... Hvis Røde Kors advarer om global sultkris. Men det er fordi, der har været fødevareusikkerhed i mange år og tørke og sådan ting. Så den der krig i Ukraine er med til at forstærke sådan noget. Fordi der kommer meget korn, og så kommer åbenbart fra Ukraine. Og det er med til at forstærke den der globale fødevaremangel jo. Altså Ukraine er jo et kæmpe, kæmpe stort land jo. Det er nærmest 2.000 km lang og 1.000 km bredt jo. Så det er jo mad til flere hundrede, mange, mange millioner mennesker, det land har jo lavet, jo. Men det er jo ikke fordi, der er mad nok. Der er jo i princippet, der er kæmpe madspild i Nordamerika og Europa. Så det er jo ikke fordi, der ikke er noget mad. Problemet er, at folk har ikke penge, de har brugt til at købe det. Og plus mange steder mangler de også mad i Afrika. Det er jo noget at gøre, at de er svært ved at transportere mad til flere hundrede millioner mennesker, der skal mad hver dag. Noget mad laver de selv i Afrika, noget kommer udefra. Noget importerer de fra alle mulige steder i verden. Ligesom vi får vores mad, men på grund af den der coronavirus-pandemi, er det hele blevet forstyrret. Og energikrisen nu, alting, fragten blev meget dyrere. Altså en stor del af, når man køber mad i... Lidl og Netto og sådan noget, discounter, det er jo fakt. Nej, det hedder ikke fakt, det hedder transport. Det er transportomkostninger, der er en stor del af udgiften til mad. Det er jo ikke råvarer, maden koster ikke særlig mange penge. Altså råvarerne af maden koster ikke særlig meget, det er selve transporten.
De bliver kørt rundt med en lastbil, jo, til flere millioner kroner. Med en lastbilchauffør, som skal have løn, ja. Plus er også lager og sådan noget, det er lukker. Du skal også have en kæmpe lager til at ligge på. Det koster jo rigtig mange millioner kroner. Og at have liggende sådan nogle ting på lager, der fylder, og det vejer måde. Der skal også folk kunne håndtere sådan noget. Så når hele den der forsyningskæde bliver forstyrret, så går der kuk i det hele, ligesom man kan se, selvom der ikke mangler, jamen der var ikke mangel på toiletpapir, mad og sådan noget, jamen så mangler det jo stadigvæk i butikker, for eksempel i England, det er fordi de mangler 10.000 vis af lastbilchauffører. Så derfor, de kan simpelthen ikke få tingene frem, jo. De kan ikke få deres toiletpapir, bleer og alt muligt frem. Det er ikke fordi, der mangler, men hele transportsystemet, det globale logistiksystem er gået kuk i det. Det gør, at tingene ikke kan blive fragtet rundt. Så der er sådan set mad nok. Der er mad nok til alle, jo. Men det er jo ikke alle, der har råd til at have penge til at købe. Så det andet problem er, at de fattige mennesker har så ikke råd til at købe det mad, de har brug for. Så det bliver en svær vinter med energikrise og coronavirus og sult og alt muligt. Og der er hedebølger nu i Kina, har kæmpe hedebølger. I over 25 byer i Kina er der over 40 grader nu. Og hedebølger i Sydeuropa sådan noget, over 40 grader også. Så alting er, det bruger der klimaforandringer. I Afrika er der endnu varmere, så nærmest op til 50 grader. Der er tørke, og deres husdyr dør. Og så når deres husdyr er døde, jamen, så har de ikke noget at leve af. Så søger de ind. Der er sådan nogle kæmpe UN, United Nations, kæmpe flygtningelejre med flere millioner mennesker. Så søger de dertil med deres familie, børn og sådan noget. Og håber på at få udleveret en sæk ris og noget olie, så man får overlevet. Men selv det er også et problem. Der skal jo også, det skal også transporteres ud, jo. Ud i et lille land i Afrika, som med fragtfly og sådan noget på den anden side af jorden, jo. Så der er også nogen, der skal flyve de fly, og nogen skal betale for det også, jo. De der fragtfly, cargofly, de flyver altså ikke rundt gratis, selvom det er velgørenhed og mad og sådan noget. Så er der også en forretning, de skal dække deres omkostninger til de der fly, der koster milliarder kroner stykket. Og det hele går der kuk, når der også bliver problemer med reservedele til fly og motor og alt muligt, så går der kuk i det hele. Det er det, der er ved at ske nu. Nu klokken lidt 2. Så. Men den der sultkris i Østafrika, den har været på vej i lang tid. Hele området her. Altså plus generelt er de ulult, for at mange, de fleste er jo fattige i Afrika. Der er de også i Sydamerika. Og i Asien, der er selvfølgelig mange superrige også. Men der er så også mange 100 millioner, som har svært ved at købe almindelig mad og sådan noget. Det er jo dem, der rammer, når det bliver dobbelt, når maden bliver 2-3 gange dyr. Det er det, der er sket i Mellemøsten på nogle madvarer. Så, men det er ikke fordi, der mangler mad, det der prøver. Altså, der er mad nok, men problemet er, at det så bliver dyrere, og det gør så dem, som ikke har så mange penge, de kan jo så ikke betale 2-3 gange mere for deres mad. Altså, de der prisstigninger, vi har i Danmark på 10% og sådan noget, det er jo ikke noget i forhold til andre steder i Mellemøsten, hvor det er stadig nærmest flere 100% prisen på mel og brød og olie og sådan noget. Og kød og sådan noget og stiger. Er jo stadig nærmest fordoblet og sådan noget. Jeg ved ikke, hvor meget det er stadig voldsomt. Jeg går ikke og følger priserne på mel og kød og pølser og sådan noget i forskellige afrikanske lande og i Mellemøsten. Jeg har læst om det på min Twitter mange gange. Mange måneder siden, at priserne er stadig voldsomt. På fødevarer i Mellemøsten og mange steder i Afrika. Men det er som sagt ikke fordi, der mangler noget. Det er bare blevet dyrere. Og når det bliver dyrere, så er det et problem. For sådan nogle mennesker, der ikke har så mange penge. Sådan nogle mennesker med mange 100.000 og
Mange millioner, de kan altid få det ved af deres pizza, også når pizza koster 400 kroner eller sådan noget. Og en burger, når du skulle stoppe.